Hebræerbrevet er en bog, som veksler mellem teologiske overvejelser og praktiske pastorale formaninger. Det længste større teologiske afsnit uden sådanne praktiske formaninger er fra kapitel 7 til og med det 18. vers i kapitel 10. Her har forfatteren vist, at Jesus kan være præst ved en himmelsk helligdom, ligesom Melkisedek var præst i sin tid, uden at være af levitisk afstamning. Det var et problem, som man rejste dengang. Vi har det måske ikke, men hovedsagen er nævnt i kapitel 8, vers 1. Vi har en ypperste præst, som tjener ved den himmelske helligdom. Den ypperste præst er Jesus Kristus, og fordi han gør det, er han i stand til at etablere en ny pagt i kraft af sit offer. Vi skal i dag se på kapitel 9. Her går Hebræerbrevet lidt videre, når det skal understrege den betydning, Jesu offer på Golgata har for tjenesten i den himmelske helligdom. Indledningsvis i de første 5 vers beskriver Hebræerbrevet kort, hvordan der så ud i helligdommen på jorden, og han siger, nu havde også den første pagt sine forskrifter for gudstjenesten og sin jordiske helligdom, underforstået, det er det altså på en eller anden måde tilsvarende i himlen. I virkeligheden er det omvendt, det på jorden var lavet som en kopi, en skygge af det himmelske. Han siger så, i virkeligheden, at det vil han ikke gå i detaljer med, men han kommer fra vers 6 og frem efter til hovedtanken. Og hovedtanken kan vi dele op i 3. Allerførst, han har beskrevet indretningen af den jordiske helligdom, underforstået. Den var en skygge af en kopi af det himmelske. Der er altså en analogi imellem dem. Dernæst, præstetjenesten i den jordiske helligdom var fuld af gentagne ofringer. Dag efter dag og år efter år i det daglige tjeneste på den store forsoningsdag. Grunden til, at de blev gentaget, var, at de ikke var i stand til at bringe tilgivelse. Altså galt ceremonierne i den jordiske helligdom kun indtil, hvad der i vers 10 bliver kaldt i den danske oversættelse, tiden for den rigtige ordning. Altså indtil den himmelske helligdom bliver indviet. Der er 3 aspekter, vi her må huske. Hebræerbrevet lægger vægt på dette, at ofringer i det gamle testamentets helligdom blev gentaget dag for dag og år efter år. Her er modsætningen Jesu offer. Det blev bragt ifølge vers 27 i kapitel 7 en gang for alle. Og dette en gang for alle bruges igen i 9:12. Om den himmelske helligdoms indvielse, og i 9:26 om offeret på korset og offerets effekt. Jesus bragte et fuldkomment offer. Han havde et fuldkomment liv. Han døde for os. Det skete én gang. Det kan ikke gentages. Det skal ikke gentages. Og det er fuldt ud tilstrækkeligt. Det andet perspektiv, vi skal huske, er, at der ikke tale om kun den store forsoningsdag. Der er tale om også den store forsoningsdag, og i beskrivelsen af de ritualer, som fandtes i det gamle testamente, beskrivelsen her i Hebræerbrevet, så er der også henvisninger til den store forsoningsdag, men ikke kun til den. Tjenesten i det hellige omtales også. Folkets uvidenhed synder, og det skal vi måske komme tilbage til, ellers bliver det besvaret ved nogle spørgsmål på en egen belejet indslag. Disse uvidenhed synder er næppe forsoningsdagens fokus. Der er afgørende elementer fra forsoningsdagen, der ikke er omtalt. Den typiske sjælekval, som finder sted på forsoningsdagen, er ikke det, som er markant i Hebræerbrevet. På forsoningsdagen blev offerblodet stænket. Det blev ikke båret frem, sådan som det beskrives i Hebræerbrevet 9:7. Det viser snarere hen til indvielsen af tjenesten. Så nævnes i kapitel 9, vers 13, asken af en ung ko,
Det er et renselsesritual, som ingenting har at gøre med forsoningsdagen. Så det vi ser i de henvisninger er til ritualerne fra det gamle testamente, er, at der er en reference til stort set dem alle, og den store forsoningsdag har særlig betydning, simpelthen fordi den på en eller anden måde var klimaks i den tjeneste, der fandt sted. Men modsætningen er ikke mellem den store forsoningsdag som den årlige højtid, og så resten af det, der skete i helligdommen. Modsætningen er mellem hele den jødiske helligdom og så den himmelske helligdom. Det er helligdom som hele, der er omtalt i disse kapitler. Spørgsmålet drejer sig grundlæggende om, er der adgang til Gud? Og så længe ofringer skulle gentages og gentages og gentages, så var det et bevis for, at adgangen var der ikke. Men da Jesu offer blev bragt, så er der fuld og hel tilgivelse, og Jesus har indviet den himmelske helligdom, han er for Guds trone, der er fuld adgang gennem Jesus Kristus. Den adgang taler Hebræerbrevet ganske meget om. Den taler om, Jesu indtog i den himmelske verden ved sin himmelfart. Den taler også om, at vi skal åndeligt følge Jesus ind til Guds hvile. Vi skal i dag ved tro på Jesu blod gå ind i helligdommen og træde frem for Guds trone. Lad mig læse et par tekster fra kapitel 4, vers 1. Lad os altså være på vagt, så ingen af jer skal vise sig at være kommet for sent, da løftet om at komme ind til Guds hvile endnu står ved magt. Vers 11 i kapitel 4. Lad os altså være ivrige efter at komme ind til den hvile. Vers 16 i kapitel 4. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone. Brødre, opfordrer han i kapitel 10, vers 19. Med Jesu blod har vi altså frimodighed til at gå ind i helligdommen. Og her taler han naturligvis i åndelig forstand. Vi er der gennem vores repræsentant, gennem Jesus Kristus. Jesu offer, en gang for alle, har sikret den troende den adgang. Så når Hebræerbrevet fra vers 11 går videre og taler om følgende Jesus eller Kristus er kommet som ypperste præst for de gode, der nu er blevet til, så er hovedtanken i det efterfølgende afsnit fra vers 11 til 28, altså resten af kapitlet, at Jesu blod er effektivt. Han er med sit blod i stand til at gennemføre alt det, som den gamle pagts helligdom ikke formåede. Han er så præst for de gode, der nu er blevet til. Han er ofret hans blod og bragt ind i helligdommen en gang for alle. I modsætning til den gamle pagts ritualer, kan hans blod ikke blot bringe ceremoniel renselse. Det kan rense samvittighed og bringe den troende tilgivelse. Fra vers 15 til 22 i kapitlet taler Hebræerbrevet meget tydeligt om, at det drejer sig om her, er først indvielsen af den himmelske helligdom. Når Jesus er gået ind for Guds trone, så er det ligesom ved indvielsen. Her siges der i vers 18. Derfor blev heller ikke den første pagt indstiftet uden blod. Og så citerer han fra det gamle testamente, hvorledes der blev stænket blod på de forskellige steder i helligdommen, da den blev indviet. Altså, Jesus er med sit blod gået ind i den himmelske helligdom for at indvie den tjeneste. Det er, hvad der er tale om. Nu er der et par tekster, hvor den nye danske oversættelse siger det allerhelligste. Lad os se på vers 8. Her siges der nemlig, vejen til det allerhelligste er endnu ikke åbnet, så længe det forreste rum består. Hvis du læser den ældre oversættelse fra 31, eller de nyere norske oversættelser, så siger de det alle lidt anderledes. De siger, vejen til helligdommen er endnu ikke blevet fri. Vejen til helligdommen er endnu ikke blevet åbenbart, så længe det forreste telt består. Hvorfor den forskel? Og her er lidt teknisk. Det græske udtryk tahagia, et flertalsord for de helligste, det helligste, er bruges
i al almindelighed om helligdommen i himlen, om helligdommen som helhed. Hvor som helst i Hebræerbrevet, forfatteren ønsker at fremhæve specielt det allerhelligste, så undlader han kendeordet tar. Så står det bare hagia. Hvad står der her i de tekster, vi har i for eksempel 9:8 og senere i 9:12? Der står tar hagia. Der er ikke tale om det allerhelligste som enkelt afdeling, der er tale om hele den himmelske helligdom. Det er den himmelske helligdom, som erstatter hele den gamle testamentlige tjeneste. Ikke bare den hellige tjeneste. Det giver heller ikke rigtig mening, hvis man nu for eksempel skulle læse igen i kapitel 9, vers 8 og sige, vejen til dertil er ikke åben til det himmelske, eller til det allerhelligste, afhængig af hvordan man oversætter det, så længe det forreste rum består. For hvis tanken var, at det kun var det forreste rum i templet, i tabernaklet, det kun tjenesten i det hellige, der skulle fjernes, så er det underforstået, at så fortsætter man altså på jorden med tjenesten i det allerhelligste. Og det er ikke det, der giver mening her. Nej, modsætning er mellem hele den gamle testamentlige tjeneste og så den himmelske helligdom. Så lad os prøve kort at resumere indholdet, som vi finder her i den større del af kapitlet fra vers 11 til 28. Hovedtanken. Jesus er som ypperste præst i den himmelske helligdom, med sit blod i stand til at gennemføre alt det, som den gamle pagts helligdom ikke kunne, men som løfterne fra Gud lovede os. Han er præst for de gode, der nu er blevet til. Han kan med sit blod oprette og har oprettet en ny pagt, som kan bringe renselse og tilgivelse. Og hans blod kan gennemføre alle Guds løfter om renselse fra først til sidst. Og det fra først til sidst ser vi så i de sidste dele af kapitlet. Lad os læse. Nu er, skrives der fra midten af vers 26, Jesus trådt frem en gang for alle. Det er hans kors død. Ved tidernes ende, altså ved afslutningen af profetierne om Jesus Kristus og hans komme til jorden, for at udslette synden ved sit offer. Det var det, som de tidligere offringer ikke kunne. Og ligesom det menneskets løg at dø en gang og derefter dømmes, sådan er Kristus offeret en gang for at bære mange synder, og vil anden gang komme til syne, ikke for syndens skyld, men for at frelse dem, som venter på ham. Så fra først til sidst er Jesu blod i stand til at gennemføre Guds løfter. Jesu offer på korset er grundlaget for alt det, som Gud vil og kan. Fra indvielse af templet i himlen til forsoningsdag. Fra offeret på korset til hans genkomst, som er omtalt. Fra vores død til den endelige dom. Vi hviler i tillid til det, som Jesus har gjort på korset, og alt det, som Gud derfor kan gennemføre. Tak skal I have, fordi I lyttede med til denne smagsprøve fra Hebræerbrevet 9, og velkommen tilbage, når vi følger op, naturligvis, med kapitel 10.